Hvad var din største udfordring eller frustration, inden du startede i et forløb hos os? Jamen, jeg havde sagt et fast job op, og besluttede sådan i løbet af noget tid at blive selvstændig, fordi jeg synes, jeg havde så meget at komme med til verden, som jeg gerne ville, og ville gerne være herre i eget hus, simpelthen. Så jeg lavede en hjemmeside, og besluttede mig for at arbejde med coaching, og der kom ikke nogen kunder, og det kunne jeg ikke forstå. Jeg troede, når jeg havde lavet en hjemmeside, så begyndte folk bare at komme, og det skete ikke. Og der skete en lille smule, men ikke nok til, at jeg sådan havde en oplevelse af, at jeg havde fået gang i noget, der bare mindede om en forretning. Så hen ad efteråret, der, der var jeg syg med influenza. Jeg havde det af Heckenfeldt til, og det havde jeg egentlig ikke bare fysisk. Jeg blev simpelthen så dårlig over, at den plan, jeg havde haft om virksomhed overhovedet ikke fungerede. Havde mega ondt af mig selv og var i kæmpe offerposition. Og jeg havde set jo rundt omkring alle vegne, at det der med en business coach var en mulighed, og havde tænkt, det behøver jeg ikke. Det kan jeg godt selv, det her. Så jeg havde sådan ligesom stykket en hel masse viden sammen gennem YouTube-videoer, webinarer, hvor jeg nu end kunne finde noget. Og, og lige der, da jeg lå der og havde det hængefeldt til, så gik det op for mig, at jeg kunne overhovedet ikke overskue den viden, som jo var sporadisk, jeg havde samlet op alle mulige steder. Og så faldt jeg faktisk over et opslag fra dig og Lotte, som jeg Mm? ikke havde set før, og klikkede på det. Og så blev jeg jo ringet op af dig, og vi Ja, havde en snak om det der med, at jeg faktisk overhovedet ikke anede, hvad jeg skulle gribe og gøre. Jeg kan huske, du sagde til mig, hvad har du egentlig lavet indtil nu? Og jeg havde faktisk svært ved at svare på det, fordi der var ikke retning på noget af det, jeg havde gjort, og det gik virkelig op for mig. Jeg havde faktisk ikke en plan for min virksomhed. Det troede jeg havde, men det havde jeg ikke. okay, så du sad der og havde sådan en fornemmelse af, at du egentlig havde lavet en hel masse, men der var ikke rigtig nogen, der var ikke nogen struktur, og der var ikke rigtig nogen retning. Ja. I den samtale, vi havde, hvornår var det egentlig, eller hvad var det, der fik dig til at bestemme dig for at indgå i et samarbejde med os? Jamen, vi to fik jo snakket om mine frustrationer og de udfordringer, jeg sådan ligesom oplevede. Og da vi talte sammen, så fik jeg en klar oplevelse af, at du repræsenterede en løsning på mit problem, fordi at I jo tilbyder nogle værktøjer og noget undervisning, som jeg kunne se, jeg faktisk havde brug for, som var sat i sammenhæng, som jeg ikke selv skulle stykke sammen, som nogen ligesom havde erfaringer med og havde nøje udvalg i forhold til det, som er målet, nemlig at få en virksomhed op at køre, når man er helt ny, og som udgangspunkt, som jeg, ikke vidste noget som helst om det. Ja, jeg blev klar over, at det var rigtigt at få noget hjælp til det, for jeg kunne jo åbenlyst ikke selv. Hvad har egentlig gjort den største forskel i det her samarbejde, vi har haft over de sidste måneder? Jamen, det har været at få en struktur. Ja. Allerførst at blive meget skarpere på min målgruppe og det, jeg faktisk har at tilbyde, fordi det, som fremgik af min hjemmeside, var usystematisk og uden sådan snævert nok nichefokus og fokus på, hvad det egentlig var, jeg havde at give af værdi til mine potentielle kunder. Så det har jeg jo fået hjælp til, også gennem jeres værktøjer og jeres undervisning, at få lavet de her strategier i forhold til, hvad det overhovedet er, jeg tilbyder, og til hvem, og også hvordan verden skal få øje på, at jeg er mega god til det, jeg laver, altså markedsføringsdelen, som jo er helt ny for mig. Jeg har været i en offentlig butik, hvor kunderne kommer af sig selv i en lind strøm, ikke? Så det har jo været en ny verden for mig. Så det har været virkelig væsentligt. Og så er det noget med også hele tiden at have en følelse af at have jeres hånd i ryggen. Hver eneste gang, der er noget, som jeg ikke lige ved, hvordan jeg skal håndtere, så ved jeg, I er der. Og så er der jo hele delen i også at blive en del af et netværk med andre deltagere, som man kan spejle sig i og blive inspireret af, og spare med, og udveksle med og sådan nogle ting. Så jeg har fået sådan rigtig mange konkrete værktøjer, men jo også nogle gode relationer foræret
Og så den der konstante hånd i ryggen og små skub, når jeg havde brug for det, fordi det gør I jo også. Ja, Altså, I siger jo også, hvor meget vil du det her? ja. Og der skal også en indsats til. Vi vil sindssygt gerne hjælpe dig med de rigtige næste skridt, men det er jo mig, der skal gøre det, og der er I der bare hele tiden, og det er jeg simpelthen så taknemmelig for. Så hvad vil du sige, du har opnået i din forretning, og måske også, hvad du har opnået personligt? Jamen, i min forretning har jeg jo oplevet, at den faktisk er kommet i gang. Og det er jo ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden, men jeg kan se, at der er en bevægelse nu, som betyder, at jeg har kunder, og jeg har også de rigtige kunder. Så kunder i butikken, øhm, skarphed på, det, jeg har at tilbyde, hjælp til markedsføring, som var fuldstændig ukendt land for mig. Øhm, så gang i forretningen for det første, og så er det jo den mest vanvittige rejse at blive selvstændig personligt. Og når jeg siger vanvittig, så mener jeg på den allermest positive måde, fordi jeg har som lærer og leder i folkeskolen jo altid stået i et felt, der har været fuld af forandringer, også personligt. Men jeg har aldrig prøvet at være i en personlig udvikling, der er så heftig som det her. Fordi når man skal det her, så er man nødt til at kigge på sig selv og sine evner og overbevisninger. Og der er nogle ting, jeg har været nødt til at tage nogle livtag med Ja, sammen med jer, som har gjort, at jeg nu faktisk kan mærke, nu bliver jeg meget mere i stand til at komme ud over stepperne. Jeg var ved at kaste op første gang, jeg skulle lave et Facebook-opslag. Det har jeg aldrig gjort før. Jeg har aldrig brugt mine sociale medier. nej, det Og kan nu være er jeg grænseoverskridende. ligeglad. Eller ligeglad, jeg gør mig umage, men jeg har holdt op med hele tiden at være optaget af, hvad andre tænker om det. Fordi min mission er jo at hjælpe nogen, og hvis jeg skal hjælpe nogen, så skal de vide, at jeg er der. Og det betyder, at jeg skal være synlig. Så jeg er nødt til at finde det der frem, hvor jeg er sådan, min mand kalder det fanden i voldskeden, Ja. hvor man gør noget på trods af, at det kan føles lidt ukomfortabelt eller nyt. Fordi det er jo det her er. Det er nyt. Og kæmpe mulighed for personlig udvikling.